Sydfyn bliver repræsenteret med fem medlemmer i det nye regionsråd. Ved regionsrådsvalget tirsdag var der genvalg til Venstres Ulrik Sand Larsen og enhedslistens Vibeke sylig Endrum, begge fra Svendborg. SF, der ved valget gik frem fra to til seks mandater, har fået Vicky Lorentzen fra Ringe og Annette Bynel fra Svendborg valgt ind. Og så vil Ærø også de næste fire år have en repræsentant i regionsrådet. Hidtil har øen haft et lokalt regionsrådsmedlem i form af de konservatives Paul Sekmose, der dog der ikke genopstillede. I stedet bliver det radikale Venstres Morten Brix Tofte Petersen, der bliver Ærøs repræsentant. Han bliver i øvrigt også radikale venstres eneste medlem af regionsrådet, da han med 1446 personlige stemmer strøg forbi partiets spidskandidat Nils Søberg fra Kolding, der fik 1188 personlige stemmer. Velkommen til Sydfyns Puls, Diablo